Velkommen til Vemskolen. Vi vil i dag kigge på en steppermotor, som bruges af nogle bilfabrikanter til at styre sin tomgang med. En steppermotor består af 2 eller flere spoler, alt efter hvor fin faseforskydningen er. Den mest anvendte type i autoindustrien er motor med 2 spoler. Den viste steppermotor her er fra en Peugeot, og der kan vi se, der ligger en spole imellem A og C og en spole imellem B og D. For at vi kan få vores motor til at køre korrekt, forbindes den som vist på tegningen her. Her har vi vores steppermotor, hvor vi kan se, hvordan den er forbundet. Alle Vems motorstyringer er forberedt for at styre denne type motor, så det er bare tilslutning. Her ser vi, hvordan en steppermotor den arbejder. Vi vil nu kalde de menuer frem, vi skal bruge til opsætningen af steppermotoren. Under Idle Settings vælger vi kontroltype, og det skal jo selvfølgelig være en stepper. Idle RPM Cold Engine omdrejninger for kold motor, den sætter vi til 1300. Max temperatur for Cold Idle Speed, den står til 15 grader, og det vil sige, at den kører 1300 RPM under 15 grader. Idle RPM for Warm Engine, den er sat til 900, og det gør den over 60 grader. Idle After Start RPM Added Value, den er sat til 200 RPM, det vil sige, at den lægger 200 omdrejninger til, når du starter bilen, og det gør den i 10 sekunder. TPS Value for Idle Threshold er sat til 2%, det vil sige, at steppermotoren er aktiv, når gasbilsåbningen er under 2%. De sidste parametre her skal disables eller sættes til default. Den næste menu vi skal have frem er Idle Control PD Settings. Den skal selvfølgelig enables. Der er P, I og D. Sæt dem på 20, 5 og 2. Integral Disincrease Limits, Integral Increase Limits er værdier for hvor meget PD-reguleringen må have indflydelse på tomgangen. Det vil sige, jo højere tal, jo mere indflydelse har PD-reguleringen. Integral Deadband er 15 RPM, og IRC Integral Minimum Map, sæt den til 30. Vi har også muligheden for at lade tændingen styre noget af tomgangen. Ignition Based Idle Control, den sætter vi til on, altså enabler den. Advanced Change of Max Advance sætter vi til 2 grader. Advanced Change of Max Retard sætter vi også til 2 grader. Det kan være muligt, at de skal sættes lidt højere. Advanced Range of Changes, sæt den til cirka 20 grader. Og Threshold for IRC aktivering, sæt den til 2 grader.
IRC Position when cranking er indstillingen for, hvor steppermotoren den skal stå hen, henholdsvis når den er kold og hvor den er varm. Stepper Idle Control. IRC Float, den sætter vi til normal. IRC Stepper, det er hvor mange step den skal lave i sekundet. Sæt den imellem 100 og 200. Max Step Allowed og Minimum Step Allowed. Det er yderpositionerne for steppermotoren, og dem kommer vi tilbage til. Power Off Steps After Steps er en funktion, der tager spændingen af steppermotoren, hvis den bliver enabled. Ellers så vil den stå med spænding på hele tiden. IRC Stepper Polarity, den sætter vi til normal, og IRC Stepper Facility, den sætter vi også til normal. Stepper-sekvensen sætter vi til A, B, C, D, og hvis man gerne vil have motoren til at køre den anden vej, B, A, D, C. Her ser vi vores idle control reference positionstable, og det her vi skal stille, hvor steppermotoren skal starte når den er kold, og hvor den skal stå når den er varm. Vi kan se, når vi ændrer omdrejningstallet ved steppermotoren flytte sin position. Uret under IRC-position er antal procent for, hvor meget PID-reguleringen har indflydelse. Hvor meget PID-reguleringen den hjælper med at styre motoren. Og her kan vi prøve at sætte værdierne lidt op, og så vil vi kunne se, at den regulerer noget hurtigere. Det var hvad jeg havde til jer i dag angående montering af steppermotor, og jeg håber det vil blive lidt nemmere for jer at montere den type motor. Ha' det godt til vi ses igen.